Sundhedsaftalen handler også om dit arbejde. En sundhedsaftale kan måske godt virke som et lidt fjernt skrivebordsprojekt, men den er faktisk en meget vigtig del af hverdagen, både for os i sundhedssystemet, men også for de borgere, der kommer i kontakt med os. Selve sundhedsaftalen er naturligvis et ret omfattende dokument, men der er fire punkter, der udgør de vigtigste fokusområder. Aktiv samarbejde med borgerne, nye samarbejdsformer, Lighed i sundhed og kvalitet og sammenhæng. Lad os se nærmere på de fire punkter og på, hvad de betyder for vores hverdag. 1. At borgerne er og oplever at være samarbejdspart i eget forløb og medvirker i udviklingen af et sammenhængende sundhedsvæsen. Når borgerne henvender sig til sundhedssystemet, er det naturligvis, fordi de har brug for vores faglige ekspertise. Omvendt er det borgeren, der er ekspert i sig selv. Beslutninger, der har betydning for det enkelte menneskes liv, skal træffes sammen med borgeren. Det er vores opgave at bringe borgerens ønsker og ressourcer aktivt i spil, så vi hjælper den enkelte ud fra netop hans eller hendes behov og formåen. Det gør vi, fordi det giver bedre resultater for borgeren, øger livskvaliteten og styrker kvaliteten i vores indsatser. I sundhedsaftalen arbejder vi på at udbrede de gode metoder til et aktivt samarbejde med borgerne. 2. At udvikle og udbrede nye samarbejdsformer. Vores sundhedssystem består af mange aktører, fordelt på hospitalerne, kommunerne og praksissektoren. Hvis vi skal nå i mål med vores planer for de kommende år, er nytænkning og afprøvning af nye former for samarbejde helt afgørende for succes. Vi skal udnytte og dele al den viden, vi indsamler på tværs af systemerne. På den måde undgår vi dobbeltarbejde vi kan lave mere effektive forløb for den enkelte og vi kan gribe ind tidligere og undgå at små problemer vokser sig store. Vi skal bevæge os væk fra stafetmodellen hen imod mere synergi og integration mellem opgaverne. Og vi skal undgå løsninger der hjælper inden for vores eget område, men som skaber problemer andre steder. Husk at tænke på tværs af organisationerne. 3. At sundhedsvæsenet bidrager til at skabe mere lighed i sundhed. Lige adgang til sundhedsvæsenet betyder ikke at alle skal behandles på samme måde. Derfor må vi sommetider gøre forskel for at nå det samme gode resultat. Den aleneboende ældre borger med hjerte- og kredsløbsproblemer stiller helt andre krav til indsatsen end en rørig pensionist med lette rygsmerter. Derfor er det vigtigt at vi i det daglige tager afsæt i den enkeltes behov og tænker ud over vores egen indsats i sundhedsaftalen har vi et særligt fokus på at sætte ind med tidlig hjælp til dem der har størst behov og at gøre det i samarbejde med hospitaler, kommune og praksissektoren. 4. at borgeren selv oplever høj kvalitet og sammenhæng i indsatsen. Kvaliteten af vores arbejde kan være en kompleks størrelse. Derfor arbejder vi løbende på at kunne måle på indsatserne, så vi ved hvad der hjælper og hvad der ikke gør. Vidensdeling er således et væsentligt element i udviklingen af det faglige fundament. Vi skal i fællesskab bygge videre på de erfaringer, vi indhøster, også omkring, hvordan vi bliver bedre. Erfaring og forbedring bliver således en fortløbende proces, der hele tiden styrker fagligheden. Den sårbare borger med komplekse udfordringer, der kun kan løses i samarbejde mellem flere instanser i sundhedsvæsenet, er ofte også den, der har sværest ved at overskue et kompliceret forløb. Derfor er det vigtigt, at vi samarbejder med den enkelte borger og arbejder på tværs af hospitaler, kommuner og praksissektoren. Samarbejde er den brug, der giver både den svage og den stærke patient et sammenhængende og overskueligt behandlingsforløb. Der arbejdes på at udvikle blandt andet IT-værktøjer og andre arbejdsgange, der understøtter dette mål. Vi skal stole på vores faglige fundament og sunde fornuft og arbejde uden for de vante rutiner, når det er nødvendigt. Og vi skal forstå, at borgernes oplevelser af sundhedsvæsenet kan være meget forskellige fra vores egen. Vi ved, at vi er på vej i den rigtige retning, når borgerne føler sig hørt og set, og vi sammen opnår gode resultater for den enkelte. Oplevelser, der skaber tillid og tryghed for borgeren og giver tilfredshed og mening hos os som medarbejdere.